helt sikkert racisme. En uge i Thailand. Jeg har altså stadig lidt tændelejen tilbage. Jeg er ikke dansk konvertit. Adopteret? Nej. Jeg blev først opmærksom på hudfarve, da jeg gik i gymnasiet. Og det var fordi, at mine veninder de begyndte at tage sol, og de var virkelig, virkelig opmærksom på, om de stadig var brune, da det var vinter, og det var rigtig vigtigt for dem. Og derfor så hoppede jeg lige lidt med på deres trend. Jeg blev først opmærksom på hudfarve i gymnasiet. Da man lige startede i skole, så var folk meget sådan, hvor er du fra? Hvor kommer du fra, du har noget sjovt hår? Og så skulle man forklare, hvor man var fra, og så gik der en periode, hvor man følte, man var en del af fællesskabet. Hvor ofte jeg bliver gjort opmærksom på det, det er meget løbende. Bliver hver sommer gjort opmærksom på min hudfarve. Det er faktisk ret sjældent. Det er nok mere, når de ser mine forældre, for min far han er faktisk rødhåret med fregner og det hele. Det er også sådan i min omgangskreds generelt, når jeg er sammen med nogen, der også er fra Mellemøsten, så påpeger de også, at jeg er alt for bleg, eller jeg er ikke rigtig araber. Sådan, Hvert år så kommer folk og siger, at du har ikke været på ferie, du har ikke fået farve. Jo, jeg har fået farve. Du kan bare ikke se det. Så det rammer også på en måde, så at man sidder og tænker, okay, det er faktisk ikke sjovt at være så hvid, som jeg er. Tænker mere på hudfarve som... Jo, jeg kan godt få den der... Gid, jeg var lidt brunere, som jeg var i sommers. Men når jeg tænker... Så når jeg bliver mindet om det, så er det mere... Så er det mere racistisk. Så er det mere på en racistisk måde. Så er det mere, fordi man får et spørgsmål af, hvor er du fra? Du ser lidt fremmed ud. Sådan nogle ting. Altså, første gang jeg blev gjort opmærksom på hudfarve, der var jeg meget lille. Jeg boede faktisk i Afrika på det tidspunkt. Jeg blev gjort meget opmærksom, fordi at alle var jo meget mørkere end mig. Også selvom jeg er halvafrikaner. Og min mor, hun er helt mørk. Så tit og ofte tror folk, at jeg er adopteret.